Jeg har været med her i Wonderlands tilbage fra Sankt Annegade-skolen. Jeg kan ikke huske årstallet. Og altid nyt at komme her og synes det var rart, at der var et sted, der ikke var så train-agtigt, så Crazy Daisy-agtigt. Og også nyt hver gang faktisk at deltage i workshops. Hvorfor? Fordi det er en god måde, hvis man kommer alene og ligesom bliver integreret med en flok. Og der har været over tid så mange spændende workshops. Altså det er helt vildt. Og det er jeg dybt taknemmelig for. Og så også lidt rørt over, at jeg i dag selv har været på og fået chancen af Sune og Lotte. Fordi det er ligesom sådan, de her workshops, det er sådan et arnested, en fødselskuvøse for nogen, der går og drømmer om et eller andet, de godt kunne tænke sig at prøve. Men det publikum, jeg oplevede i dag, de gæster, det er jo simpelthen bare, man bliver bare mødt med åbne arme. Så jeg kan kun anbefale alle, der har et eller andet inde i jer, der godt kunne tænke sig at prøve det, og snakke med Sune. Nå, jeg ifører mig lige mine briller. Fordi jeg har skrevet en tale, og jeg er egentlig ret glad for, at jeg har den her mikrofon. Victor Borge er verdensberømt på grund af hans sketch med tegnsætning. Kender I den? Sketch med tegnsætning. Og hvor han sætter lyd på punktum, komma, gåseøjne, bindestreg og udråbstegn. Og så også spørgsmålstegn. Nå, kender I Victor Borge? Vel nok Danmarks mest berømte komiker. Verdensklasse. I mine øjne, ja. Nå. Se, det er slet ikke det, det skal handle om, faktisk. Men nu er I lidt varmet op, fordi at jeg har skrevet en lille bitte tale, og der skal jeg bruge jer som en lydkulisse. Er I med på det? Og det er meget enkelt. Den første lyd, det er, hvor I sådan ligesom føler lidt overrasket, sådan lidt halvbenovet. Så det er sådan noget som ja. Og det starter lidt hernede, og så er det Jamen ja, simpelthen seje. Og det næste, det er Nå. Det er sådan, hvor det er sådan lidt sødt, det hele. Nå. Og så er der en til jer kvinder. Ja. Okay. Det er nemlig ulala. Og nu ved jeg godt, at reaktionstiden måske er, at man ikke lige kommer på den der ulala lige fra start. Fordi når jeg nu går i gang med talen, så kan det godt være, at der er nogen, der opfanger, hvem der er på først. Men derfor træk det la så langt, så alle bare om ikke andet kan komme på la. Kan vi prøve igen rigtig højt? Ulala. Ja, det er så kun kvinderne, der siger det, ikke? Fordi det er jeres replik, altså jeres lydkulisse. Mændene, er I klar? Det er... Og husk, det er kun mændene, der er på. Ja, så tror jeg også nok, vi trækker den sidste, så alle kan nå. Hvis de ikke lige fanger, hvad jeg læser op her, så kan de om ikke andet komme med på den der. Nå, er I klar til, at selve talen går i gang nu her? Og det kræver virkelig meget af mig det her, fordi at mit toneleje skal faktisk give jer et hint om, hvem der er på. Så jeg har ikke øvet den ret meget. Vi tager det stille og roligt, som alt andet i mit liv, stort set. Jeg har skrevet en jubilæumstale, og jeg har brug for jer, kære gæster, til at lave stemningslyde. Tjek. Så langt, så godt. Nå, ulala, og... Jeg tror på, at jeg kan blive lige så berømt som Victor Borge. Ej, jeg ved ikke, om det er så sexet, men okay, den er take it. Det er fint nok.
Nej, altså, I ved godt, man peger med en finger, så er der 3, der peger tilbage på mig, så det er måden, jeg læser det på, som giver jer et hint. Skal vi lige prøve den igen? Jeg tror på, at jeg kan blive lige så berømt som Victor Borge. Men kun med jeres søde opbakning kan det lade sig gøre. Kære kvinder, der kan forekomme erotiske undertoner. Jamen, jeg er fuldstændig vild med jer. Altså, det er vildt. Kære kvinder, jeg gentager lige, fordi jeg kom lidt ud af det, jeg blev så imponeret af det. Kære kvinder, der kan forekomme erotiske undertoner. Fordi denne tale vil hylde jeres bare tær og svingende hofter. Hvor er mændene hen i det her spil her? Bare tær og svingende hofter. Men husk, det falder tilbage på mig, så I gør det godt, ja mænd. Wanna Dance var nuttet nyfødt baby i 2003. Det kører. Jeg har mine briller med. Nuttet frivillige, nej det var ikke det. Født på Sankt Annegades skolen, og der er navnet. Det var dog nok lige en uge, der skulle have været der. Med det ædle formål at forene mennesker i danseglæde. Det var godt. En frivillig forening baseret på frivillighed. Nu kører det. Det er et sted, hvor kvinderne kunne give slip og danse sig smukke. Godt, der var den. Og mændene sige, do you wanna dance videre hjemme hos mig? En forening skabt med det formål at forene mennesker i dansen. Og skabe oprør mod den mainstream måde at gå i byen på. Noget så vildt som at smide skoene. Fange mandens blik til hede danserytmer. Så kom I kender, det er dejligt. Nydesynet, kom så mænd nu. Nydesynet af kvindelige former i bevægelse. Altid krydder med en spændende workshop. Og workshop leder med overflod af frivillig kreativitet. Og Wanna Dance er gået hen og blevet et brand. Optrådt på mange kendte adresser i Aarhus. Med utrættelige og ukuelige Sune i spidsen de sidste 7 år. Tak til Sune. Tak til alle frivillige gennem tiden. Tak for jer. Og tak for jer, som bakker Wanna Dance op. Tak for musikken. Og tak for mange danseglade minder.